Her er den omsætte teksten til norsk-nynorsk, justeret for at passe konteksten for en YouTube-video. Hvad skete egentlig i Centralia? Overraskende fakta du ikke vidste. Har du hørt om Centralia? Denne byen i Pennsylvania er kendt for en underjordisk brand, som starter for over 60 år siden, og som fremlægges brand den dag i dag. I denne videoen skal vi udforske de overraskende fakta, som omkranser denne utrolige og mystiske historie. Du vil opdage, hvorledes en enkelt søppelbrænding udvikler sig til en miljøkatastrofe, som førte til evakuering af indbyggerne og gjorde Centralia til en spøgelsesby. Hvorfor er denne historie så vigtig? Fordi H lærer os om farerne, som kan ligge gømte under overfladen, og naturen sin modstandskraft. Ved at se helt til slutten vil du få et nyt perspektiv på hvad som egentlig skete i Centralia, og hvorledes det påvirker livet til folk den dag i dag. Giver dig klar til at blive overrasket og forstå lektionerne, denne forladne byen har at tilbyde. I 1962 starter en brand i en underjordisk kolgruve i Centralia, Pennsylvania, og udvikler sig raskt til en katastrofe af ufattelige dimensioner. Det som tilsynelatende bare var en isoleret hænding som følge af søppelbrænding i en gruve, var en ukontrollerbar brand, som skulle vare i over 60 år og påvirke livet til tusindvis af mennesker direkte. Kombinationen af kol og oxygen, som normalt ville have nære et bål, var der et underjordisk helvede, som slugte alt i sin væg. Denne branden ødelagde ikke bare gruva, men sendte også røg og giftige gasser ud over byen, og skabte et tåge, som omkranser hverdagen til indbyggerne, og skabte en atmosfære af frygt og usikkerhed. De umiddelbare effekterne af denne branden var knusende. Indbyggerne i Centralia byrjade rapportere om helseproblem som hovedpine og pustevansker, noget som viste effekten af karbonmonoxid som slap ud fra bakken. En markant historie fra denne tid er den om en mor som, da hun kendte røyken trænge ind i huset sitt, bestemte sig for at det var på tide at handle. Hun tog med sig barna sine og drog, men mange af naboerne hænder nølte og kæmper mellem tilknytninger til heimen og behovet for at tage vare på helse. Denne modstanden illustrerer den dybe emotionelle kontakten folk har med heimene sine, selv når faren lurer. Et af hvert som branden spredte sig, stod byen over for en afkendende krise. De lokale myndighederne begyndte at indse, at situationen var ute af kontrol. I et øjeblink af fortviling var spørgsmålet, som hang i lufta, hvor langt kan vi gå for konsekvenserne af handlingerne vore været irreversible. Centralia, en gang så livlig, var i færd med at blive en slagmark mellem trygleik og nostalgi. Historien om Centralia handler ikke bare om en brand. Det er en advaring om hvor skørt menneskelivet er, og behovet for at respektere naturen. En lærdom, som resonerer den dag i dag. Efter branden i 1912 var situationen i Centralia raskt alarmerende. Røg og giftige gasser begyndte at komme op fra bakken og sætte lokalsamfundet i alarmberedskab. Indbyggerne, som tidligere havde levet livet sitt i fred og ro, stod nu over for en ny usynlig fiende. Luftforurening. Rapporter om kraftig hovedpine og pusteproblem var vanlige, og gjorde et trygt hjem til en farlig sted. Tænk dig at puste en luft, som kan skade helsa di. Hvorledes ville du reageret? Regeringer, som indså alvoret i situationen, tog avgärder om at evakuere indbyggerne i 1980. Dette var likevel ikke en enkel opgave. Mange indbyggere var emotionelt knyttet til heimene sine, en sted der de havde bygget minder og familieband. Blandt dig var det en familie, som skille se ud, en mor, som ønskede at beskytte barna sine, men også ønskede at holde familien samlet i heimen sin. Denne indre kampen mellem trygleik og længt efter heimen var tydelig, og mange var splitter mellem kærleiken til staden og frygter for det, som skete der. Ændringer, som følte var dyb. Byen byrja og miste sit livlige præg og var der en skugge af det, han havde været. Gatene, som før var fulde af latter og samtaler, var nu afte, og huset, som før var gæstfrie, var et stille ruiner.
Men innanfor denne ødelægginger dukker det op nye historier. Graffiti på væggene og ekko fra fortider afslørte en ny type liv. Et liv præger af modstand og kamp mod modgang. Centralia var et symbol på hvordan mennesket kan blive taget på sengen af kræfter uden for sin kontrol. Lærdommene denne byen giver os er værdifulde. Det inviterer os til at reflektere over hvad vi egentlig værdsæt, og advarer os om farerne, som kan ligge gømte under overflata. Kjensla denne fortællinger vækker er ej af hast og refleksion, og minder os om hvor vigtigt det er at tage vare på miljøet vort, og konsekvenserne handlingerne vore kan have for fremtidige generationer. I 1980 nåede situationen i Centralia et kritisk punkt, som kravede af vanskelig afgjort. Regeringen tog det drastiske sted at evakuere indbyggerne, og denne ændringer var ikke let for mange. Blandt det var familien Johnson, som havde boet i byen i generationer. For det var huset ikke bare en struktur, det var en heim fuld af minder, latter og dragmar. Men røgen og det giftige gasane, som kom op fra bakken, gjorde livet uudhaldeleg. Konstant hovedpine og kjensla og blev kvælt, var der en del af hverdagen. Kampen til familien Johnson symboliserer modstanden til mange, som følte sig splitter mellem heimen og tryglejken. Medan mange naboer førerbudet se på årejse, nølte familien Johnson. Det ønskede at beskytte heimen sin, men helse og tryglejken til barna dæra var tungt i afgjørende dæra. Denne emotionelle spænding er tydelig og spekler oplevelser til mange, som stod over for dilemmaet om at forlade alt, der I kende. Hvad ville ske med livet dæra, om de forlod Centralia, for det var byen mere end bare en stad. Det var en del af familieidentiteten. Efter hvert som tider gik, afgapresset, og til slut valgte familien at gå videre. Akkurat som heltens i rejse, da hovedpersonen møder udfordringer, lader Johnson-familien mindene sine baksæg i jagter på en tryggere fremtid. Denne ændringer var ikke bare fysisk, hun var emotionel. Kampen og smerte ved at miste en heim resonerer den dag i dag, og viser, at evakueringer af Centralia ikke bare var en ændring af adresse, men en opløsning af en livsstil. Byen, en gang så livlig, var nu et spøgelse af sine gamle glansdækker. Tomme gater og forladne hus fortalte historier om ej for tid, som forsvandt. Det, som står i igen, er ekko af liv, som var, og minder os om, at nokre ganger er det at lægge for tider bak se den eneste måten at gå videre på. Denne historie om modstandskraft og ændring får os til at reflektere over hvordan kræfter i valg kan forme skæbnen vor. Med evakueringer af Centralia byrja byen at forvandle sig til et virkelig årsted for ødelægging. Gatene, som en dag vibrerte med livet til et samlet samfund, var aude og huse, som tidligere huse familiar, var bæretomme strukturer, stille vidne til ej turbulent fortid. Denne metamorfosen førte ikke bare med setab, men også et nyt liv til byen, om end på en uventet måde. Naturen genom åra byrja at kræve tilbage pladsen, som en gang var hennar. Planter og træ voks mellem sprækkene i fortauer og vegane i de forladne huse, og skabte en imponerende kontrast mellem menneskelig ødelægging og naturens sin modstandskraft. Men hvad sker med en stad, som bliver en spøgelsesby? Ruinerne af Centralia gømmer på mysterium, og historier, som fremlagde skjaller i stiller i gaterne. Nysgerrige besøgende kjem langvægs fra for at udforske restane af det, som en gang var et livligt samfund. De møder fargerik graffiti, som pryder væggene i huset og udtrykker både sorg over tapet og håb om genfødning. Disse kunstneriske udtrykker har blitt en form for modstand og minde, en form for at holde mindet om Centralia levende. Når en vandrer gennem disse ruinerne, spørger mange sig, hvorledes kan en by gå fra at være en gæstfri heim til en forladt stad? Denne ændring er ikke bare fysisk, men også emotionel. Historier om indbyggere, som kæmper for at holde på heimerne sine og mindene sine, bliver fortalt blandt de besøgende. Nokre folk kjem fremlejs tilbage, selv om der I vejt, at det ikke er nok mere at vende tilbage til.
Smerte ved saken blander sig med skønheder i det, som igen, og vækker en djup refleksion over hvad heim betyder. Kontrasten mellem ruinen og modstandskræfter lærer os, at selv midt i ødelægging held livet frem på uventet måter. Centralia har blitt et symbol på hvad som sker, når naturen og menneskeheder kolliderer, og minder os altid om hvor skjøre valer våre er. Denne spøgelsesbyen, selv om er præget af tab, afslører ej historie om kamp og genfødning, og får set og inspirere de, som besøger til at reflektere over påvirkningen af handlingerne sine på hverdag rundt dig. Centralia, en by præget af sin tragiske historie, har blitt et symbol på modstandskraft og refleksion. Selv om han i dag er næsten afte, er arven, som er igen fra det livleje samfundet, som engang eksisterede djup og fuld af lærdommer. Hvad sker det egentlig med mennesker, som kalder denne staden heim? Svaret ligger i historierne, som gælder mellem ruinerne. Centralia lærer os om de skjulte farerne, ikke bare fra elden som fortærer, men fra konsekvenserne af handlingerne våre på miljøet. Når vi snakker om arven efter Centralia, er det umuligt at ignorere kampen til indbyggererne, som måtte forlade heimene sine. De ønskede at blive halve på mindene og bander sine. Men den giftige røgen og den overhængende faren tvinger det til at rejse. Tænk dig smerte ved at forlade ikke bare et hus, men et helt liv bygget op rundt et samfund. Denne ændring var smertefuld, men førte også med sig et nyt perspektiv på hvor skørt livet er, og hvor vigtigt det er at tage vare på planeten vor. I dag finder besøgende, som udforsker Centralia spøgelsesby fuld af historier. Gatene, en gang fulde af latter og liv, er nu stillende, men gømmer fremlejes ekkoet fra gamle dager. Hvad lærer disse ruinane os? De minder os om, at selv midt i ødelægging er det ej skønhed i ændring og minde. Mange folk kommer for at forstå hvad som skete, og tæk dermed med sig et kraftfuldt budskab om miljøansvar. Det, som er igen af Centralia, er mere end en forladt by. Det er et mindesmærke over hvad vi tæk. Hvordan kan vi bruge disse lærdommene i hverdagen vor? Svaret ligger jo at erkende, at handlingerne vore har konsekvenser, hvad der afgiver til og kan forme fremtiden til planeten vor. Derfor, når vi reflekterer over arven efter Centralia, er vi inviteret til at handle bevidst og sikre, at historier ikke gentækker sig. Det er estimeret, at branden i Centralia eller Rej har fortært mere end 300 millioner ton kul. Et imponerende tal, som afslører alvoret i situationen. For at få ej forståing tilsvarer dette omtrent 1,5 gange kulproduktionen i USA på et år. Denne brand, som starter i 1962, ødelagde ikke bare byen, men rejste og dybe spørgsmål om påvirkningen af menneskelig udnytning på naturen. Hvordan klarte en brand, som starter i en kulgruve og spraye, sig på en slik måde? Svaret er enkelt. Kombinationen af uagtsomhed i hantering af affald og tilstedeværelsen af et omfattende netværk af underjordiske gruver. Påvirkningen af denne branden var ikke bare fysisk. Han strækte sig til liv og historier. Tænk dig at bo på en sted, der bakken under fødderne dine kan brænde. Indbyggerne i Centralia stod over for emotionelle og praktiske dilemma og levede med usikkerhed og frygte for, at heimen dejre skulle blive farlige. Nogle prøvede fremlejs og modstå evakueringer i troen på, at de kunne redde mindene og livet sit, men realiteten var nådelavs. Røg og giftige gasser var en konstant tilstedeværelse og påvirker helse og livskvaliteten. Hvad kan vi lære af dette? Historier om Centralia lærer os om konsekvenserne af handlingerne vore, og hvor vigtigt det er at tage vare på miljøet. Det, som kunne have været et enkelt forebyggende tiltag, som rigtig affaldshandsaming, kunne have undgået denne katastrofen. Det er en advaring om hvad som sker, når vi ignorerer faresignal og lægger til side navnsynte førhandsregler. Dermed bliver kampen til Centralia en appel til handling. Vi må være mere bevidste på valg af vore og påvirkningen derer på hverdag rundt os.
Når vi reflekterer over denne byen og arven hænder, bliver vi mindet om, at værnet av planeten vår starter med kvar og en av oss. Centralia er en spøkelsesby, blir med seg et spændende mysterium om fremtiden si. Selv om staden er næsten aude, tiltrækker han fremleis nysgerrige besøgende, interesseret i at forstå historie og lærdommene denne staden har at tilby. Hvad kan ske med Centralia? Det er en straum og idéer om at gøre han om til et mindesmærke, en hyldest til dig, som boede der, og udfordringen dig stod overfor. Dette forslag vil ikke bare bevare mindet om samfundet, men også fungere som en advaring om farerne ved uansvarlig udnytning af naturressourcer. Et inspirerende dømme på ændring er det, som skete på andre steder, som stod over for miljøkatastrofer. Byen Tjernobyl i Ukraina var efter atomkatastrofen et turistmål. Besøgerne våger se nå dit for at forstå effekterne af menneskelige fejl og naturen sin modstandskraft. Centralia kan følge en lignende væg, da uddanning om risikoane ved grovedrift og konsekvenserne af den bliver en prioritet for turisterne. Ideen om et turistmål rejser likevel spørgsmål. Kan vi virkelig give smerte og tab om til læring og bevidstgjøring? Det er et stort potentiale for, at Centralia skal blive et center for diskussion om miljøvern og valg vi tæk ved at vandre gennem de stille gatene og observere de forfaldne huse, kan besøgerne reflektere over, hvor vigtigt det er at tage vare på planeten vor. Med hvert steg i denne glømte byen opstår det en emotionel tilknytning. Historien om liv, som vart ændret for altid af røg og gas, minder os om, at selv om fortider ikke kan ændres, ligger fremtider fremleis i vore hænder. Dermed handler historier om Centralia ikke bare om en brand. Det handler om den menneskelige evne til at lære, vækse og kanskje omskrive skæbnen til en sted præget af tragedie. Hvad vil du tage med dig fra denne historie? En dringe af Centralia kan lære os mycket om ansvar og håb. Centralia, spøgelsesbyen i Pennsylvania, lærer os værdifulde lekser om farerne, som kan ligge skjult under overflater, og vigtigheder af at tage vare på miljøet vort. Historier om den underjordiske branden minder os om, at vi ofte ignorerer varselsignal, til det er for sent. Til dømmes var den væsle røgen og det rare lugtende, som indbyggerane byrja at lægge mærke til, tegn på et mycket større problem. En brand, som skulle fortære livet og hejmane dæra. Dette advarer os om behovet for at være opmærksomme på omgivningerne vore og ændringer, som kan virke ubetydelige, men som kan have knusende konsekvenser. Det vi kan lære af Centralia er, at menneskelige handlinger har dybgribende og varige konsekvenser. Kolutvinninger, som virker som ejkælde til rigdom og udvikling, resulterede i en miljøkatastrofe, som tvinger et helt samfund til at evakuere. Denne forvandling får os til at reflektere. Hvorledes kan vores dagligvalg påvirke planeten? Hver gang vi vil at bruge engangsprodukt eller ignorere recirkulering, bidrar vi til en cyklus, som til slut kan føre til et lignende sammenbrud. Etter hvert, som vi udforsker disse lærdommene, finder vi også inspiration i naturen og mennesker sin modstandskraft. Selv om Centralia er næsten folketom, har ruinane vorte en sted for refleksion og læring for dig, som besøger staden. I stedet for at bare være en påminding om en dyster fortid, bliver byen et symbol på håb og miljøbevidsthed. Vi kan se dette som en mulighed til at give smerte om til læring og opmuntre til handlinger, som fremjager en bæredygtig fremtid. Centralia viser os, at selv midt i tragedier kan vi finde lærdommer, som guider os mod en tryggere og mere medviten fremtid. Gennem historier til denne byen bliver vi opfordret til at handle, tage ansvar for valg vore og tage vare på planeten vor, ikke bare for os sjølve, men for fremtidige generationer.